her står jeg lige direkte på åstedet, så at sige. Bag mig har jeg en af Karen Blixens farme. Der er mange, der ikke ved, at hun faktisk havde flere, men det her er den, vi kender som den afrikanske farm. Og her har jeg været mange gange under min research, simpelthen for at forstå, hvad det var for en verden, hun var i. Og det her museum, som det er i dag, det står jeg på rigtig mange måder, præcis som det gjorde på Karen Blixens tid. Så for mig er det meget, meget vigtigt i min research, at jeg har været alle de steder, hvor hun har været. Og det her er absolut det allervigtigste sted.